Hold da vågen. Spiller i nat klokken 4. Ikke ko afleverer ikke. Og det er fint lagt ind, stille og roligt. Ikke den sværeste scoring i Lyksborgs karriere. Og vi får den igen. Det er altså en god aflevering fra Stephanie Andersen. Ligger lige ned handsken på Lyksborg. Lyksborg. Og de er gode til det her. Silkeborg Mål, de straffer altså, når der bliver begået fejl. Ja, Trine Troelsen er rigtig skarp i den her fase. Lyksborg. Men det er simpelthen for store chancer, de tager Esbjerg-spillerne. Vi så to for ses før nu, Ulrika Topf Hansen. Ude og forsøge at prikke bolden, og det giver Silkeborg de her kæmpe. Det går lige nu. Det er nemlig et meget markant trænerskifte, som er på vej i Primus Tursligaen. Efter vores oplysninger er Niels Asen ved at forlade Nykøbing Falster. Lyksborg. Og så fører de altså med 4 med 2,5 minutter igen. Ja, de bruger tid.